Hvis du nu kunne give en besked til socialministeren, hvad vil du så sige til hende? Så vil jeg sige, at det kan ikke nytte noget, at socialministeren skyder på kommunerne og siger, at kommunerne vil finde ud af de her problemløsninger inden for egen økonomi. Og det kan slet ikke nytte noget, at socialministeren begynder at skælde vores medarbejdere ud for faglig inkompetence, som hun har gjort inden for de sidste par dage. Det her er et problem, som vokser. Vi får flere handicappede, vi får flere sociale udstødte, og skal der sættes ind, og det skal der, for at gøre det her problem om og få det nedbragt, så kræver det altså også ressourcer, herunder også økonomiske ressourcer. Det er den disponible indkomst, vi tager afsæt i, til forskel fra for eksempel bruttoindkomsten, og den er ekvivaleret. Det betyder, at man så at sige, hvis en er højtlønnen, så er lønnen delt ud på familien, for nu at sige det lidt kort. Men derfor, fordi det er den disponible indkomst, vi opererer med, så henviser den til forbrugsmulighederne. Så det, man altså umiddelbart kan koble sammen med de skillelinjer, vi har her, det er spørgsmålet om de store forskelle, der er i forbrugsmulighederne. Og her er maden blevet et eksempel. Gourmet-mad over for en lidt anden type mad. Men det kunne lige så godt være boliger og tøj og alt muligt andet, det handlede om. Hvis man kigger på sådan, sociologien kan levere mange opdelinger af befolkningen, hvor man kan koble til for eksempel delingen imellem det at have magt og indflydelse over for det at have afmagt eller manglende indflydelse. Og hvor man måske også kan koble til lidelse. Lidelse forstået som, at lidelse ofte er knyttet til de laveste positioner, og ofte er knyttet til nedadgående ændringer i positionerne. Vi skal i den her sammenhæng nøjes med at koble til indkomstfordelingen, men det er så også fordi indkomstfordelingen er central på den måde, at de skillelinjer, vi kan se på i indkomstfordelingen, tit men ikke altid kan referere til de opdelinger, som er mere komplekse. Hvad synes du om EU's fattigdomsår og fattigdomsbegreber? Hvad synes du, regeringen har brugt det eller taklet det? Jamen, hvis jeg nu skal være meget kort for hovedet, så vil jeg sige, at de har slet ikke taklet det. Det har ikke været på regeringens dagsorden. Så derfor så skal vi altså gå videre og se på, hvordan går det så med den her, de her indkomstgrupper i Aarhus Kommune. Og der kan vi se, at der sker en bevægelse væk fra midten. Bevægelsen sker i den her periode fra 84 til 96 kun frem eller kun til mod højre. Der er kun en bevægelse fra midtergruppen mod højindkomstgrupperne. Men hvis vi ser på det i hele perioden, altså hvis vi tager udviklingen med frem til 2007, så kan vi se, at der er en bevægelse til begge sider. Vi ser, mens vi tidligere så, at fattigdommen var konstant på en procent på 6,3, så er fattigdommen i 2007 steget til over 10, altså mere end en 50% stigning i fattigdomsandelen. Samtidig så er der også en ret kraftig stigning både i det, vi kalder højindkomstgruppe 1 og højindkomstgruppe 2. Så der sker altså, det er en bevægelse, som vi kan kalde en polariserende bevægelse. Hvis vi så lige svarer på nogle af spørgsmål i forhold til det her med byen og nationen, så hvis vi kigger på vores tal i forhold til hvordan fattigdomstal for eksempel ser ud på det nationale niveau, så vokser fattigdommen ikke så meget på det nationale niveau, som den gør i Aarhus og andre store byer. Og for eksempel så har Arbejderbevægelsens Erhvervsråd også lavet en række undersøgelser, som kan underbygge det her. Den indkomstmæssige, fordi de høje indkomster samtidig også er primært i byerne, så bliver den indkomstmæssige polarisering koncentreret i byerne. Og så ved vi så også,
at i udkantsområderne, der vokser fattigdommen også. Men altså det her med at kigge på det spatiale perspektiv, altså det her med, at landet er ikke bare ens, men storbyerne kommer til at skille sig ud nu ved at have langt større indkomstmæssig differentiering end landet i øvrigt, er jo en vigtig ting, kunne man sige.